I dag har jeg besøg af Alternativets partileder. Hun er 46 år gammel, født og opvokset i København. Til daglig der kæmper hun Danmarks grønne kamp. Og selvom hun kunne være Mette Blomsterberg stand-in look-alike, så er hun altså endnu skarpere i et køkken. Dagens gæst, det er selvfølgelig Franciska Rosenkilde. En historisk og dramatisk valgkamp er i fuld gang, og det kan være svært at finde hoved og hale i, hvem der mener hvad, og hvem fanden man skal stemme på. Derfor har jeg taget alle partilederne i kraven og fået dem forbi mit YouTube-køkken. Følg med her på YouTube for at blive klogere på valgkampen og finde ud af, hvor du skal sætte dit kryds. Velkommen til Jakob og partilederne. Goddag og velkommen til endnu en episode af vores lille YouTube-serie, hvor vi virkelig prøver at belyse valgkampen. Og i dag der er det altså partileder, formand for, eller forkvinde fra Alternativet. Jeg ved ikke, hvad du foretrækker. Politisk leder. Politisk leder, yes. Fra Alternativet, Franciska. Ja. Først og fremmest stort velkommen til. Tak. Det hele det ruller jo i øjeblikket, så jeg tænker, at du har nok at se til sig meget, meget bæret over, at du lige kunne finde et lille hul i kalenderen. Ja, men jeg kunne da ikke sige nej til det her gode tilbud. Ja, men og nu finder jeg jo også ud af, når jeg ligesom undersøger dig lidt, at du er rigtig skarp i køkken, og du har i hvert fald drevet restaurant, og en af mine ansatte oppe i køkkenet har simpelthen arbejdet på den restaurant. Ja. Det er jo sjovt. Ja, verden er lille, det må man godt nok sige. Men altså, der er blevet købt lidt ind til noget sjovt. Er du vegetar, veganer? Jeg er vegetar. Vegetar. Ja. Vi har snakket meget om, hvad vi skulle lave i dag, fordi at det vegetariske og veganske område, det er måske ikke lige min spidskompetence. Jeg serverer jo en del kød herinde. Mm. Så jeg tænkte, at vi skulle lave nogle, simpelthen nogle corn ribs. Ja. Jeg ved ikke, om det er noget, du har prøvet før? Nej. Det er simpelthen med, at vi tager majskolben, og så fordeler den, og så kan du enten ovenbage den eller fritere den. Ja. Så du simpelthen, og så gnaver den, så du deler den over i sådan fire. Og så kan vi lave noget, købe nogle kikærter og nogle normale ærter og noget krydderurt og lidt forskelligt og noget tahin, så vi kunne lave en form for døbelse til det. Jamen jeg synes, det lyder spændende, at der skal også ud i det. Er du til, at det skal friteres eller i ovnen? Det skal vel friteres. Ja, skal det ikke skal det? Skal det ikke det, hvis man har mulighed? Ja, lige præcis. Jamen så lad os få lidt olie over. Og imens jeg lige får hældt op her, så kan det være, at du lige skulle præsentere dig selv. Ja. Bare sådan en kort introduktion til dem, der måske ikke kender dig så godt. Ja, men jeg hedder jo Franciska Rosenkilde og er politisk leder for Alternativet. Født og opvokset i København. Jeg er 46 år og har en helt utrolig sød datter på 20. Og så har jeg jo som sagt arbejdet som kok i mange år, inden jeg gik ind i politik. Jeg er jo sådan relativt ny i politik. Så de sidste fire år her, der har det været, der har været fuld smæk på. Ja, det gik jo helt fantastisk for Alternativet under Uffe Elbæk. Og I bragede ind i første valg. Jeg kan ikke huske, hvor mange mandater der var. I fik ni mandater i første omgang. Ja, det var helt vildt. Hvilket er helt vildt, ikke? Og så gik det jo lidt ned ad bakke, og der har været lidt af en magtkamp. Og er der ro på i partiet nu, sådan internt? Ja, det må man sige. Jeg synes virkelig, vi er et godt sted nu. Ja. Dem, der er her nu, vi har virkelig valgt det til igen, og er meget engageret på, at Alternativets politiske projekt er det mest ambitiøse og progressive i dansk politik. Så det kan ikke være inden for det grønne område? Ja, eller det hele taget. Altså, vi kæmper jo for et bæredygtigt samfund hele vejen rundt, kan man sige. Ikke? Vi er meget optaget af de strukturelle problemer, der er i vores samfund. Ja. De systemer, vi har lavet, de fungerer simpelthen ikke. Der er jo nok nogle vælgere eller nogle af seerne derude, som er lidt forvirret over, at der er forskellige grønne partier. Hvorfor er de ikke alle sammen gået sammen? Har det været på tale? Ja. De hedder Grøn Alliance nu. Grøn Alliance og så Fri Grønne. Og så Fri Grønne, ja. Men Grøn Alliance, det er jo Veganerpartiet og de grønne, der har slået sig sammen. Ja. Og så inviterede vi jo både Fri Grønne og Grøn Alliance til en sammenlægning. Grøn Alliance, de har sagt, det vil de rigtig gerne snakke med os om. Så vi, vi er i gang i gode forhandlinger med dem om at finde en løsning. Og hvad med, er det Sigandres parti? Ja, Fri Grønne. Ja. Det skulle de ikke bede om? Nej, det skulle de ikke bede om. Nej. Ikke endnu i hvert fald. Nej, okay. Inden vi kommer for godt i gang. Vi skal have flækket de der majskolber. Og så, hvad tænker du med hensyn til noget? Skal vi noget dip eller noget et eller andet? Altså, det er jo... jeg kunne forestille mig, at du lidt er på hjemmebane med kikærter. Det bruger jeg ret tit, ja. Jeg ved ikke, hvad kunne du forestille dig? Jamen altså, har vi en blender? Ja, vi har en lækker Thermomix der. Fordi de der ærter med noget koriander og hvidløg og sådan en ærtedip nu. Ja, det lyder godt. Det lyder meget godt, ikke? Ja. For de er jo lidt søde, og de bliver lidt fede i det der. Ja. Så måske det er meget godt med sådan altså ikke den vej, vi går? Jo. Lad os gøre det. Jeg skal lige have en ordentlig kløver til at få flækket dem her, så jeg er lige tilbage et sekund. Hvad så din livret?
Altså, hvad er dit absolut go-to? Faktisk, så elsker jeg pizza. Det smager også godt, fordi min næste spørgsmål, det var så, hvad for noget sådan fast food, du er mest til. Men det er altså, jo to flumens smæk. Jeg er vild med det italienske køkken. Ja. Ja. Ja, der er godt nok også specielt også inden for det vegetariske. Ja, der er masser virkelig meget, du kan med grøntsager, aubergine og tomater og alt muligt andet her. Nu er vi altså rigtig godt inde i valgkamp. Tak til alle jer, der allerede har set alle partiledervideoerne sammen med mig her i TV-køkkenet. Husk lige at hoppe ind og subscribe på kanalen. Ring på klokken, så du får en notifikation hver eneste gang, vi lægger en ny video op. Og så kan du altså også følge med inde på TikTok, Twitter, Facebook og min private Instagram. Også vi skal have lidt hvidløg, ikke? Jo. Og et enkelt løg. Måske lidt citron også. Ja. Det er en god idé. Jamen, sådan tre små fede. Ja. En af de ting, som jeg kunne forestille mig, vi to er lidt uenige om, i forhold til, at jeg driver restaurant og bruger ekstreme mængder af fødevarer. Det her med at begrænse landbruget og begrænse kødproduktionen. Så længe danskerne stadig gerne vil have kød, så ender det vel med at blive dårligere for klimaet, hvis vi så skal få det fra Kina eller fra Polen eller fra et eller andet land. Men vil du ikke prøve at få mig overbevist om, at det ligesom er en god idé at begrænse landbruget? Ja, altså man kan sige, kødproduktionen har et kæmpe klimaaftryk. Mm. Vi importerer rigtig meget foder fra Sydamerika, som er direkte årsag til skovrydning af Amazonas. Mm. Og derudover så kan man sige, at 60% af Danmark er jo opdyrket. Ja. Og 80% af det går til den animalske produktion. Det vil sige, at vi bruger rigtig meget areal til at dyrke foder. Mm. Og det er ikke særlig smart, sådan rent kaloriemæssigt, at man bruger rigtig meget areal til at dyrke foder for at proppe ind i en ko eller en gris, for så at spise det derfra. Vores forslag er, at vi ikke producerer mere kød i Danmark, end vi selv spiser. Ja. Og det vil sige, at vi skal have dyrene ud af burene. Vi skal have dyr på græs. Mm. Vi skal have, at dyrene de indgår i så naturlig en cyklus som muligt i vores landbrug. Mm. Frem for de svinefængsler, der foregår lige nu. Mm. Til gengæld så skal vi eksportere plantemad i langt højere grad. Og den teknologi, som vi er i gang med at udvinde der. Og det vil sige, at den kød, vi producerer i Danmark, skal være bedre kvalitet. Mm. Der skal være mindre af det, og det vil sige, at det også vil blive dyrere. Det er også derfor, vi går ind og siger, at offentlige kantiner, medarbejderkantiner og alt det her, det skal være plantebaseret mad, fordi vi skal ikke længere spise kød 2-3 gange om dagen, som rigtig mange danskere gør. Men er man så ikke lidt inde som politiker at bestemme, hvad folk må spise, må indtage på deres arbejdsplads og sådan nogle ting? Går man så ikke meget dybt ind i folks privatliv? Jamen altså, jeg synes jo, at det er politikernes ansvar at løse problemerne. Mm. Det er ikke den enkelte borgers ansvar. Og det vil sige, når vi står i en buldrende klimakrise, hvor den animalske produktion i sig selv udleder en tredjedel af den globale udledning, mm-hmm. og har kæmpe effekt på vores klima, så er det politisk ansvar at komme med nogle løsninger. Fordi ellers så bliver det den enkelte borger, der skal tage nogle valg selv. Og det mener jeg ikke. Det ikke den sunde måde at gøre det på, at det er borgeren, der selv tager valgene? Men hvad skal politikerne så gøre, hvis ikke er dem, der skal skabe løsningerne? Jamen selvfølgelig, men hvis du går ind i folks privatliv og bestemmer, du må ikke spise mere kød på din arbejdsplads, er vi så ikke ude i et samfund, hvor så hvad så er det næste, der skal bestemmes ind på borgen? Ting, som man lige føler men for... Men hvad synes du om rygeloven? Hvad tænker du? Jamen hvad synes du? Synes du, det er forkert, at politikerne griber ind og siger, at du må ikke ryge her? Nej, det synes jeg ikke. Nej, men det men jeg synes, at rygning og spise kød, synes jeg bare er to forskellige ting, fordi at rygningen det kan du simpelthen dø af, og man kan sige, kræft, men kød har også en kæmpe effekt på vores liv, på fremtidige generationers planet. Ja. Så det er jo en samfundsøkonomisk og samfundsmæssig betydning. Og det er jo ikke for at bestemme, at man ikke må spise kød. Det må man selvfølgelig godt. Man skal bare spise mindre. Mm. Nå, nu skal vi til at få lavet vores ærte, mynte, hvidløgs, korianderpuré. Og så snakker vi lidt citron, ja. Og så lidt salt, og så tror du så ikke, at jo. Det egentlig kommer til at smage meget godt. Nå, okay. Den låser også selv. Ja, den kan det hele. Det smager sgu da meget godt. Det smager da super godt. Ja. Jamen er det ikke bare sådan, der? Jo. Lad mig lige hive telefonen frem og stille dig et par spørgsmål omkring... eller ikke omkring noget, men et par spørgsmål, som jeg har fået på Instagram. Går Alternativet ind for legalisering af cannabis? Ja. Det gør jeg. Det gør vi.
Af hvilken årsag? Vi ønsker at afkriminalisere stofmarkedet. Ja. Jeg kan ikke se årsagen til, at det skal kriminaliseres. Nej. Plus at altså, selve hampplanten har jo kæmpe potentiale til at indgå i alle mulige sammenhænge. Mm. Og der er også medicinske virkning ved det, som man kunne forske mere i. Ja. Så, ja. Nå, næste spørgsmål det er angående det her med, at du har snakket meget om, at vi arbejder for meget i Danmark. Ja. Og det billede, jeg brugte på min Instagram-story i går, det var også, hvor du stod med et stort skilt, hvor der stod 30 timers arbejdsuge. Mm. Hvorfor synes I, vi skal ned på en 30 timers arbejdsuge? Er det realistisk? Vi arbejder rigtig meget i Danmark. Både mænd og kvinder arbejder rigtig meget i Danmark. Og det betyder, at der er et kæmpe pres på familierne i forhold til at, at få det til at løbe rundt. Omkring 500.000 danskere føler sig stresset hver dag. Mm. Og det er mange. Og det betyder jo, at der er noget, der ikke fungerer i vores system. En ting, vi skal være mere åbne for at få udenlandsk arbejdskraft ind. Og så skal vi altså have et opgør med den her voldsomme sådan kontrol, mistillid og dokumentkrav, som der er i hele vores offentlige sektor. Og så kan man sige, at hele vores beskæftigelsesindsats, som er verdens dyreste, hvor folk bliver syge af at være i arbejde, og syge af ikke at være i arbejde. Altså det skal laves fuldstændig om. Vi vil gerne lukke jobcentrene og lave fremtidens jobcenter, hvor man får mulighed for at få hjælp og vejledning til at søge job, men ikke alt det der kontrol og mistillid og være i nakken på folk hele tiden. Ej. Altså mit grundlæggende holdning er, at folk vil gerne bidrage. Folk vil gerne være en del af fællesskabet. Og jo mere man giver folk magten tilbage over deres eget liv, jo mere finder de selv ud af det. Ja. Hvad er det bedste og hvad er det værste ved at være politiker i Danmark? Jamen, det bedste er jo, at det er et... ligner næsten flæsketræer. Det er lige før, ja. Jamen, det bedste det er, at det er et kæmpe privilegie at være med til at skabe fremtiden for vores skønne land. Det er jo et kæmpe privilegie. Og i det hele taget er det et kæmpe privilegie, synes jeg, at have et arbejde, som giver mening. Ja. Og det hårdeste er, at det er et ret benhårdt arbejdsmiljø. Altså også retorikken bliver hårdere og hårdere. Retorikken bliver hårdere og hårdere, og der bliver forventet rigtig meget af en, og man må ikke rigtig træde forkert, man. Nej. Og det er også et rum, hvor man ikke rigtig må tage fejl, og man må ikke rigtig... Det er klogere. Man skal hele tiden have svarene på det hele. Og det vil jeg egentlig gerne være med til at lave lidt om på. Vi mangler altså en krydderurt til at pynte af med. Ja, på... Ja. Man skal altid... Du skal. Ja. Det lærte jeg kæmpe. Du skal. Ja. Ej, det ser godt ud, det der. Inden du lige får et minut, som alle andre også har fået til lige at fortælle vores vælgere, hvorfor de skal stemme på dig og på Alternativ, så har vi vores tre hurtige spørgsmål, som vi stiller. Det første spørgsmål, som måske ligger meget jordnært. Hvad skulle restauranten hedde, hvis du åbnede restaurant? Jamen, den skulle hedde Franny's Food. Franny's Food? Ja. Og hvad er historien der? Jamen, jeg er altså blevet kaldt Franny af mine veninder, og... Og når jeg har lavet mad, dengang jeg ikke var politiker, havde lidt mere tid, der tid tit på middagsselskaber. Ja. Og så blev det bare sådan en Franny's Food, fordi Franny's jeg food. Lavede mad på en særlig måde. Ja. Så det er sådan en ting, der hænger ved. Lækkert. Næste spørgsmål. Hvis du skulle i byen og give en gas med en fra den anden blok, en af dine modstandere, kan man ligesom sige, i Folketinget, hvem skulle det så være? Hvem skulle den her person være? Jeg vil sige, at et nyere bekendtskab, jeg har fået, det er Venstres klimaordfører, Marie Bjerre, som er sådan lidt yngre og ny, i hvert fald i min optik, politiker. Og vi har været i nogle gode debatter. Vi er meget uenige. Ja. Men jeg kan faktisk rigtig godt lide at debattere med hende, fordi det bliver en super tone og med respekt. Det er jo noget af det, jeg synes, der virkelig også er fantastisk ved dansk politik, at folk godt kan på kryds og tværs. Ja. Folk kan godt hygge sig, og folk kan godt debattere i en pæn tone osv. Ja. Mit sidste spørgsmål, som alle også har fået, det er, hvis du havde superkraft, hvad skulle den så være? I virkeligheden så prøver jeg at begrænse folk i at flyve, men i virkeligheden, så vil jeg sige, så skulle du flyve. Hvis jeg skulle vælge en superkraft, så ville jeg kunne flyve. Det fandme være fedt. Ja. Vil du være inden vi smager, så vil jeg faktisk lige give dig et par sekunder til lige at fortælle vælgerne præcis, hvad får man, hvis man stemmer på Alternativet? Jamen, Alternativet er et progressivt og bæredygtigt parti,
Så hvis du er optaget af klima og natur, og ønsker, at der også skal være en planet til de næste generationer, så skal du stemme på Alternativet. Samtidig så går vi op i en 30 timers arbejdsuge. Vi skal have det godt, mens vi er her. Vi er rigtig optaget af mistrivsel blandt børn og unge. Så det er vigtigt, at vi fokuserer på mistrivslen og får nogle langt bedre rekorder for vores ungdom, end vi har i dag. Skal vi simpelthen smage på løgene? Ja. Det har godt været hyggeligt. Ja. Og hvor har det været dejligt. Man kan bare se, at du forstår maden. Det er lækkert at se. Det har været dejligt at lave mad igen. Det føles som lang tid siden. Ja, det har simpelthen været så hyggeligt. Jeg tror faktisk også, det smager meget godt, det her. Ja. Kan det noget? Det kan jeg godt noget. Mm. Det holder altså. Den er god. Ja, det er den sgu. Nå, med det så vil vi sige pænt tak til dig for at bruge en times tid med os i dag. Mm. Det vigtigste, vi plejer at sige til folk derude, det er stem. Ja. Det er egentlig det vigtigste. Det skal man simpelthen. Ja. Altså, man kan jo tage en kandidattest for eksempel, hvis man er lidt i ja. Det kan hjælpe en lidt på ja. Men med det, så vil vi sige tusind tak for denne gang, og god velkommen til alle sammen.